Velkommen til Fyrvej 26, hvor en skøn ferielejlighed venter i feriebyen Blåvand. Her får I nu muligheden for at erhverve kvarterets hyggeligste lejlighed nummer 34. Lejligheden sælges særskilt, men kun i følgeskab med lejlighed nummer 35 på grund af et fælles varmesystem. Købet er altså perfekt for to familier, vennepar eller til jer, der vil leje et hus ud. Ferielejligheden råder over 149 kvadratmeter og har i 2017 gennemgået en omfattende renovering og viser sig i et flot og lyst interiør. Køkkenet står i åben forbindelse med resten af rummet, hvor de smukke lysindfald pryder rummet med et naturligt lys. Køkkenalrummet smelter sammen med opholdsstuen og skaber det perfekte samlingspunkt til madlavning, fællesspisning og hyggelige stunder i de bløde loungemøbler. Lejligheden råder over i alt to værelser i stueplan. Det ene finder vi på entréens venstre hånd, mens det andet placeret lige på modsatte side. Lejligheden har et attraktivt karbadeværelse, som fremstår lyst og moderne med separat brusenisje og indeholder vaskemaskiner og tørretrumpler. Øverst oppe venter de to sidste værelser. Her får I altså masser af plads til alle de overnatte gæster, især hvis begge ferielejligheder tages i brug. Med den tilhørende sydvendte terrasse og god afstand til både strand, byliv og naturskønne omgivelser, vil I aldrig gå på kompromis med feriestemningen. Lindbergs Ejendomshandel byder indenfor.